Jeg tror, du skal bare have noget concealer under øjnene. Ej, min mobil er gået i stykker. Lad mig se på den. Det var da nemt. Tak. Og jeg keder mig. Ja. Er du klar? Kapløb om 3 sekunder. Ja. 1, 2, 3. Vi er ikke med at spille fodbold. Ja, jeg vil hellere løbe køre. Der er lige kommet et nyt spil. Hvor vi ser det sammen. Skal vi ikke hellere lave lektierne til næste uge? Nej, men det kan jeg ikke, for det ødelægger min manikyre. Hvorfor gider I ikke spille fodbold? Det er fordi, at min manikyre og min pedikyre, det bliver bare... Og min makeup. I forstyrrer helt vildt. Jeg gider ikke mere. Jeg er faktisk nødt til Du siger bare, at du ved ikke, hvad det er. Du har det svært lige over øjet. Ej, jeg kan slet ikke få ro til at lave min lektie. Ej, men jeg gider ikke det her med, jeg skal alligevel lave den negle. Nu går jeg også. Nej, du skal sove. Nej, vi klipper bare. Jamen, jeg... Hvad skal jeg sige? Fordi det... Jeg har orgasme! Simon, lad nu være. Hvad? Ikke tid. Fint at kigge ned, så kan man se en mascara. Hvad for en starter jeg med? Det er jo lige meget. Bare tag en af dem.